Lige nu så skal vi sige godmorgen til Dennis. Godmorgen. Hvad er det, du skal? Jeg skal til over til Brøndby's jubilæumskamp. Hvad har du på i dagens anledning? Og jeg har altid Brøndby's røg på kampdag. Ja. Fik lavet deres tatovering på brystkassen, der var 16. Skal vi ikke quizze i en omgang? Er der bedre end de kendte? Jo, jeg er klar. Hvor mange bogstaver er der i bandnavnet YouTube? Der er 5. Stress. Det går bedre i dag. Kæft, hvor er det sløjt, mand. Skal vi tage det sidste spørgsmål først? Hvor mange bogstaver er der i bandnavnet YouTube? Ja. Helt... Ja. Der det er helt blankt. Der er et enkelt der. Musikquizzen på